morning. Der kom lige senere ud af sengen ved det færgeafdeling vest. Så vi tager lige noget hurtigt mad herinde. Sandwich med æg og rejer. Så der er vores. Reklamerer på selv. Færgeafdeling mesterskab i Vesterrum, og det skal vi se nu. Så er vi ude og optage lidt. Så det er ikke noget blok, jeg får lavet det. Jeg fik gjort et sandwich med æg og rejer. Det vil godt. Ja. Der må jeg køre, og ikke blok. Så vi ses senere. Jeg der følger mig fra Havtræk. Jeg kan godt lide, hvad for taxa I kører på. Skriv kommentarer, hvad for en I har. Og hvad for nogle I har, og hvad I kører på. Det vil være mega fedt at høre. Så det bliver en god dag. Og det er de 5 pokaler her. Fed mand! Nej! Snakker vi. Fedt dag. Så tror jeg vi slutter den her. Vi ses. Ja.